Du synes... Ej, det var flot. Er det sommer nu? Hvor er det, vi skal have nu? Du har din tenniskasket på, ikke? Og din tennistøj. Hvad er det der? En tennishat? Ja. Hvad for noget? Hvad? Hvad er det, du spørger? Det er sådan en tenniskasket ting. Ja, men det er sådan en, man bruger, når man spiller tennis, eller når man spiller golf også, for eksempel. Så nu skal vi til tennis. Er I gode til tennis? Ja. Godt. Er I klar til tennis, Pia? Ja. En, en, to. Banen er lige herinde. Ja, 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 ja. Flot, Hailey. Bliv ved. Flot, Hailey. Oh. Flot, Zoe. Oh. Er du klar, Zoe? Du henter den. Flot, Hailey. Her, skud til den. Flot, Hailey. Så er det her. Hop om. Ja. Flot. Ej, det var flot. Flot. Flot, Zoe. Det var rigtig langt. Ja. Så er vi kommet hjem fra tennis. Vi er lige pisse aften, hvor vi lige kaster. Nu er vi løbet på en solskidstur med koko. Har I fået is, Pia? Mm. Er den god? Mm. Hvad med dig, Sari? Har du også fået is? Mm. Jeg har spist min. Jeg vil gerne smage min. Må jeg lige se den der rokketand igen? Den er simpelthen så løs. Det er helt vildt. Den falder altså lige om lidt. Må jeg lige ved at gå ind i en rokket? Tak, skat. Fordi det passer på os. Zoe, kan du godt lide at gå til tennis? Ja. Du er blevet rigtig dygtig til det. Det er din yndlingsting. Jeg kan godt lide træning. Du kan godt lide træning? Ja. Og vi skal også have meldt dig til ballet igen til næste år, ikke også, Hailey? Vil du gerne gå på 5-årsholdet for de store piger, ligesom når du er 5 år? Ja. Vil du gå til ballet igen i år, så, eller til næste år, Zoe? Nej. Hvad siger du? Så vil jeg gøre det helt selv. Ja, så sidder mor og Zoe den der udenfor. Men du må også gerne begynde på 5-årsholdet, hvis du vil, Zoe. Sammen med Hailey. Tennisholdet? Jamen, du må gerne gå til tennis. Det er bare kun om sommeren. Og så skal vi finde noget andet tennis også, måske. Der også. Det er godt, at vi kan det. Jeg kunne også godt tænke mig, at Hailey gik til svømme, så hun er ved svømme. Åh, ja! Ja, og så
har jeg også overvejet trampolin til den lille bandit der. Nu må vi se. Men nu ved du jo godt, jeg ikke kan dykke helt under vand. Nej, men du øver dig. Og det er sådan, man lærer. Det er den bedste måde at lære ting på, det er at øve sig. Hvis det er i hvert fald kan. Tak fordi I så med på videoen her. Husk at kaste like og abonner også til kanalen. Ses næste gang. Peace out.